billigere bedstik, vend dig ikke bare nede i Grove Street. Det kan vi også godt. Jeg har en motorcykel op på Vinewood. Altså, jeg har to, jeg har en motorcykel mere ved mig. Eller har du det? Har du henne, Bessie? Jeg kan lige sende dig lokation. Nu er vi masken, bror. Der hvor du har masken. Jeg sender dig på slid. Bare køre ned til Grove Street, og så vent på os at komme ned, hvis der. Shit, politiet er ved mig nu. Shit, de jagter mig nu. Jamen, så bare hold ind, du. Det gjorde noget. Jo, jeg har dræbt ham der køren. Ham der kørte det. Nå. Stik af, bror. Jamen, så bare lige stik af indtil der vi har skudt dem dernede, så sætter de nok efter os i stedet for. Så bare hold dig i liv. Fuck, jeg nåede væk på tingene hård, man. Det er til Grove Street nu, begge to. Ellers sender det bare galt. Ja. Og så stiller jeg rundt omkring, så der er, at I kan tage skudt. Husk, at I også skal have cover. Fuck, de er stadig efter mig, mand! Vi er dernede lige om 2 sekunder, så overlægger vi lige opmærksomhed. Hvornår er I her? Fordi de er ved Grove Street. Ja, der er en 1 minut. Sig til, når det er, så kører dem derind. For inden af Grove Street nu ved tanken. Ja, sko. Uff, det er 2 politibiler, der kommer herned nu. Kører vi sig. Hvad? Vi er der stadig. Vi er i gang med armor og transporter. Læg mærke til, om de løber væk, eller hvad de gør. Eller kører væk, eller hvad de gør. Jagter mig. William, hvor er du hen? Jeg så dig lige før. Jeg er lige at finde vejen, jo. Hvad skal jeg gøre? Det er en joint her i byen. Er det dig, de er ved at stoppe, eller hvad? Nej, de står ved dig. Jamen, jeg har kørt videre. Så bare lige at rydde mig en joint i byen. Vi er i gang med at række døren op nu. Ikke finde mig. Bare gem jer, vi kommer ned til godset lige efter de det her. De kører væk herfra, tror jeg. Er I position dernede? Fuck, man. Hvad er snik? Det er ikke det rigtige tidspunkt, det her. Nej. Begynd jeg at komme ned til Grosti, så vi står ved politibilerne. Vi kører godt. Skal vi ikke lige vente på dem, eller hvad? Nej, vi kører samme vej. Ja, for de var 3 politibiler. Jeg lavede ordentligt snyd for dem. Iskert. Der holder en politibil ude ved vejen endnu. Der kommer nu, Willy. De tør ikke køre ind. Hvad, skal vi gå op og starte en mere, eller hvad? De er allerede nede ved os. Det er en ene politibil. Gør det bare for hurtigt, det er det. Pisse, jeg er lige bag dig. Jamen, vi kører bare deroppe igen. Hvad mener du med, at de er bag mig? Jeg er lige bag dig. Når du er. Jeg har forvirret dem ordentligt, fordi jeg løb over hegn, gemte mig i en bus, så løber de videre ned efter mig, de kan ikke finde mig. Nede i... Jo, de alle sammen kommer ned til Grove Street, drenge. Død!
Partiet, eller hvad? Ja, de har spærret vejen af hernede. Okay, super. Hvem kommer i en blå varvogn? Hvem begynder at skyde, mand? De skyder efter os. Ja, men jeg skyder også. Kommer. Er I beskudt? Ja, ja. Hallo? Bliver I beskudt, eller hvad? Ja, bror. Ja, hvem? Nej, mand! Nej, hvorfor skal jeg ryge en joint der, mand? Så går jeg hen og ryger en joint på det forkerte tidspunkt. Fuck, hvor dumt.